Noget sig mig, Orker har været mange gange i streg, eller hvad? Han har ikke været den. Han har slet ikke været den. Noget sig mig, jeg har ikke været den i hele aften. Jeg har heller ikke været den. Det har været mig og Morten. Jeg har heller ikke været den. Guys, jeg har heller ikke været den. Altså, jeg kan ikke finde ham, der spurgte. Hvad er der med ham, der er Jaja? Jaja? Ja. Jeg er lige glad. Nej, ikke græd. Nej, ikke græd. Jeg giver dig burking. Okay, ikke burking. Jeg siger pæne ting om dig. Jeg skal nok æde dig og sådan noget. Hold nu kæft! Det er 5 unlucky, de er 4 mod 5. Åh, det er små sød bare. Kom, og rush mig. Jeg har flere skud end I har. Så lukker jeg dig på. Oh shit. Fuck, du var sygt det der. Stå i vejen. Jeg skal stå i vejen for ham. Hey Blue, do you have a microphone? Blue? Hey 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 Blue, we got this. Blue, are you here? Blue, you adopted? Come. How old are you? Blue, my parents told me my mistake was. De tager altid damerne først i gyserfilmene. Ja, men den kan ikke, burde ikke, altså i forhold til det video jeg har set, der kan det ikke komme forbi den her vindting. Det er Funny Games indtil I vinder stå. Hæ? Det er Funny Games indtil den faktisk gør det. Ja. Det glemmer man altid at have mig. Hey, jeg er her! Hej, det er jeg! Skal vi lege en sjov leg? Du skal være stille. Morten, din. Se, der gik den sin vej. Det var godt. Jeg er lige spyttet. Hvor fuck? Hvor mange er han lige? Jeg spytter lige øl over det hele. Hey shitass, you wanna see something cool? Jeg kan ikke se noget. Hey shitass! Fucking gå nu væk! Oh. Nej, du gik direkte ind i den, I got this on fucking camera. What the fuck? Det gik bare ud like, hey, what up? Det er min lille hemmelighed. Hvorfor står der en f***? Hvad? The boys finder et lys, der flyver. Er det dig? Ja, lige. Det kan jo flyve. I got the beans, what the f***? Nej! Nej, hjælp mig! Hjælp mig! Hjælp mig! Hjælp mig! Jeg er... Du kommer ikke nærmere. Hjælp mig!
Du kan ikke fange mig. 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 Du kan ikke. Nå, du kunne godt fange mig. Hvor slås man der blevet for? Der har jeg ikke lige svinger de bare. Svinger, svinger. Triple kill! Fucking karma det der, what the fuck? Her, tøm den her så. Det tør du ikke. Du tør ikke at bunde to gange. Okay. Du tør ikke at tøm den her. Oh, watch me. Oh. Bro. Tøm også den anden. God damn. Oh, jeg ser igennem tiden, vi ses. High five. High five. Jeg er spooked. Hvorfor? Ja. Tag hammeren. Kravler lige herind. Kravler lige herind. Frontwinder. Fuck, laver din krop. Han hopper frem og tilbage. Gud, den overhovedet kommer herovre. Åh, må du få mere gas? Acetylen. Er klar? Ja. Bro. Det gav mig 3 ører. Er du bøs? Er du bøs, eller hvad? Hva? What the fuck? Hvad for en er radioen? Hvad for en er radioen? Ja, hvad for en skal jeg trykke på for at snakke i radioen? Nå, hold benet. Pen. Vi lukker fucking røven.